Velkommen til AutoCAD Intro. Hvorfor er det, vi skal tegne i et digitalt tegneprogram? De tegninger, du kommer til at møde på byggepladsen, er tegnet i et digitalt tegneprogram. Det er typisk arbejdstegninger med mål og beskrivelser. For at du kan relatere til de arbejdstegninger, du møder, er det vigtigt, at du selv har kendskab til programmet, hvori de er blevet tegnet. I vores tilfælde tegner vi i programmet AutoCAD. Programmet har et utal af funktioner, men vi vil her kun berøre de grundlæggende kommandoer i programmet. Hvordan er programmet opbygget? Vi arbejder i programmet ud fra en template. Det vil sige en forudbestemt skabelon med f.eks. de opgaver, du skal løse. Programmet kan ligestilles med et panelhus fyldt med alle de værktøjer, du skal bruge for at kunne tegne. Det kan også indebære geometriske figurer, detaljekomponenter, konstruktioner osv. Kommandoer styres ved hjælp af musen eller genvejstaster på tastaturet. Venstreklik på musen for at vælge kommando. Tryk Escape på tastaturet for at komme ud af kommando. Scroll på musen for at finde dit billede på tegningsfladen, og hold scrollknappen nede for at flytte billedet. Hvad er det, vi først skal tegne? I forlængelse af din projektionstegning af hånden, skal du også tegne nogle af tegningerne i AutoCAD. I programmet er tegningerne startet op, og du skal videre tegne dem færdigt og printe dem ud. Du skal minimum tegne 5 tegninger, men er du hurtig, tegn gerne dem alle. Følg videoerne og kom godt i gang. Videoerne blev lagt ud på jeres Facebook-gruppe eller placeret i klassens digitale mappe. Hvad skal vi mere tegne? Efter projektionstegningerne skal jeg til at tegne deciderede arbejdstegninger. Du vil samarbejde med din underviser skitsere, du skal tegne i AutoCAD. Det vil være arbejdstegninger til det grundforløbshus, I bygger. Brug de udlagte videoer som støtte. I kommer til at tegne følgende: opstalt af facade- og gavlkonstruktion, plantegning, vandret snittegning, lodret snittegning, facadetegning og detaljetegning. Følg denne sti til templaten. Computer, ressourcer, Autodesk skabeloner, 3, template. Du skal kopiere SDE, ODE 3 monokrom, SDE, ODE 3, template. Gem disse 2 filer i det personlige mappe. Hvordan gemmer jeg så filen? Tryk på den template-fil, du har gemt på dit P-drev, og programmet vil starte op. Når programmet er startet op, skal du gemme filen i et andet format. Tryk på det store røde A øverst til venstre i programmet. Herefter trykkes Save As. Du skal nu ændre filnavn til f.eks. projektionstegning og tryk Gem. Du har nu gjort templaten personlig, og det er denne, du altid skal åbne, når du starter op. Så er vi klar. Du kan nu starte autoprogrammet op og scrolle med musen, indtil du finder projektionstegning nummer 1. Følg videoerne for at komme videre. Du kan finde videoerne til projektionstegning opgave 1, 3, 5, 7, 9, opstart på konstruktionstegning, opstart vandretsnit, opstart plantegning, opstart detalje, hvordan man printer tegningen ud, og ydermere genvejstaster og ekstraordinære kommandoer. Held og lykke med programmet.